Det er sådan i Grønland. Der er 4 obligatoriske mundtlige prøver. Og når jeg siger 4, så er der selvfølgelig nogen, der reagerer. Men det er fordi, at jeg tæller projektopgaven med. I sprogfagene, der er der 3, som man trækker ud fra, og som bliver det ene af de 4. Det er grønlandsk, dansk, og det er engelsk. Og så kan der være nogen, det er meget sjældent, det sker, men der kan være nogen, der vælger 3. fremmedsprog, som så deres 4. valg. Altså af de obligatoriske sommerprøver, hvis vi så i denne omgang trækker projektopgaven fra. Det er meget sjældent, det sker. Sidst det skete var i 2010, og det var i Sisimiut. Så det er meget sjældent, der er nogen, der vælger at gå til 3. fremmedsprog. Men reglerne gælder, som jeg skal gennemgå, også for 3. fremmedsprog. Der er ikke nogen forskel som sådan, bortset fra lidt med indholdet. I grønlandsk, der skal man opgive 80-100 normalsider, kortere, nyere tekster. Det skal være prosa, poesi, sagprosa og andre udtryksformer. Andre udtryksformer og prosa og sagprosa indgår i alle 3 sprogfag. Der er ikke noget med, at det kan man slippe for. I grønlandsk, der skal man opgive 3 større værker, hvoraf 1 skal være en grønlandsk roman. Og når man siger grønlandsk roman, så skal det være grønlandsk forlag og grønlandsk forfatter, udgivet oprindeligt på grønlandsk. Og det er en ting, man lige skal være opmærksom på. Det der med, om det er udgivet på et grønlandsk forlag, og om forfatteren har udgivet den på grønlandsk oprindeligt. Fordi hvis det så som sådan er et oversat værk, for eksempel Harry Potter eller et eller andet, så bliver det ikke godkendt. De 2 andre, hvis man nu vælger en grønlandsk roman, kan være for eksempel andre udtryksformer. Et billede, en film eller noget tredje. Det kommer vi til lidt senere. I dansk er det 60-80 sider. Og igen, prosa, poesi, sagprosa og andre udtryksformer. Og så i dansk er der et kriterie om 2 større værker, hvor det ene skal være en dansk roman. Dansk forfatter, dansk forlag, oprindeligt udgivet på dansk. Engelsk, der er ikke krav om større værker. Til gengæld så er der krav om skønlitteratur, sagprosa og andre udtryksformer. Og det er det, man populært blandt engelsklærer kalder fiction og non-fiction. Andre udtryksformer igen kan være alle mulige ting, himmel og jord. Vi kommer til, jeg har et skema senere, som jeg har kopieret fra vejledningen i dansk, hvor der er en opremsning af, hvad andre udtryksformer kan være. 3. fremmedsprog, det er ultra sjældent, det bliver valgt, men jeg gennemgår det lige alligevel lynhurtigt. Der er samme regler som engelsk. Det er bare kun 30-40 normalsider, der skal opgives. Jeg glemte at sige i starten, det her kursus er ikke et kursus i Tabulex, og det er ikke et kursus i, hvor står det henne i bekendtgørelsen og loven. Jeg refererer til loven, og jeg refererer til bekendtgørelsen. Dem har jeg vedhæftet i indkaldelsen, så I kan gå ind og kigge i dem, som I har lyst. Der står jo, hvad paragraf jeg for eksempel tager noget fra. Så kommer vi til det interessante. Det er, hvad der er, der prøves i. Og der, jo ældre man er, jo flere gange man har prøvet det, jo mere har man at sige til denne her. Men spørgsmålet er, hvad står der i bekendtgørelsen fra 2009, som er den, der gælder? I grønlandsk står der 1 sætning. I dansk står der 1 sætning. Og i engelsk står der 2 sætninger. Det, de har til fælles alle fagene, det er, at man prøves i perspektivering og vurdering af oplægget. Det gælder grønlandsk, og det gælder dansk. I engelsk er der en lille hale på. Der lægges vægt på, at eleven kan udtrykke sig ubesværet. Det står der ikke noget om, hverken grønlandsk eller i dansk. Så der står ikke noget om, hvad det er, der skal lægges vægt på. Der er man nødt til at kigge i vejledningen, hvis man er i tvivl om det. Men de en sætning og 2 sætninger, det er faktisk, hvad der står. Man prøver i, hvad det er, den mundtlige prøve går ud på. Der står ikke andet. Så man er nødt til at kigge i vejledningen, eller spørge en kollega eller noget, for at finde ud af, hvad søren, hvordan skal jeg forstå det? Hvad vil det sige at perspektivere, og hvor meget skal det vægtes i forhold til en karakter? Og så videre, og så videre, og så videre.
Det er bare lige for at få det på det rene. Hvad er det egentlig, den mundtlige prøve går ud på? Tekstopgivelser er individuelle, eller de er fælles. De fleste individuelle, vi ser her i styrelsen, for det er sådan, at alting bliver sendt til os, og vi læser alting igennem. I sprogfagene er det mig, der læser alt igennem. Som regel er det sådan, at hvis for eksempel engelsk er trukket ud på en skole, og der måske er en elev, der gerne vil op i grønlandsk eller i dansk, så får man en tekstopgivelse for en elev fra dem, fordi der er en elev, der har valgt det selv. Kriterierne for tekstopgivelser for en elev, en individuel, er de samme som for en fælles. Der er ikke forskel. Så der er ikke noget med, at man kan sige, at det er kun en elev, så derfor så har jeg gjort det lidt nemmere for mig selv. Den går ikke. Der er de samme krav til tekstopgivelserne og til, hvad de skal indeholde for individuelle, som der er til fælles. Der er nogen også, det ser vi også, som opgiver 4 romaner, og så har nogle af eleverne læst de 2, og nogle af eleverne har læst de 2 andre. Det er noget bøvl for censor, som så skal have sat sig ind i 4 bøger, men det er helt efter reglerne. Rekorden er 9 romaner, kan jeg sige. Det er noget, jeg selv har prøvet, men det skal vi ikke snakke om nu. Krav til tekstopgivelser. Det er slide nummer 9, som I har printet ud. Det er taget fra den skrivelse, vi har lavet her i styrelsen, som hedder 7 hurtige til sproglæren, som jeg har været med til at lave. Den er også vedhæftet, så I kan bruge den til jeres kollegaer, eller til forældremøde, eller over for eleverne, når nu I skal fremlægge de her ting, hvis I skal det. I må bruge alle de her slides lige så tosset, I vil. Det er derfor, jeg har vedhæftet det både i slides og i oprindeligt dokument, så I kan bruge det og fordele det og gøre lige med det, hvad I vil. Første spørgsmål, og nu er det I alle sammen bydet ind. Har du tjek på, hvilke krav der er til dit fag? Det er jo sådan set ikke et spørgsmål. Det er jo bare ja-nej. Normalsider. Hvor mange normalsider skal der opgives? For eksempel i dansk. Det er et åbent spørgsmål. Er der nogen, der har lyst til at svare? I dansk er det 60-80 normalsider. Det er rigtigt. Det er rigtigt. 60-80 normalsider. Hvor mange er det i grønlandsk? 80-100. 80-100. Og hvor mange er det i engelsk? 50-60. Det er rigtigt. Og så kommer 1000 kroner spørgsmålet. Hvor meget er en normalside? Hvordan tælles en normalside? Eller hvordan tæller man en normalside? Hvad er en normalside? Er der nogen, der har et bud på det? En normal side 1300 bogstaver uden mellemrum og tegnsprog. Og tegnsætning, ja, det er rigtigt. Og det er en ting, der er forskellig fra gymnasiet og fra universitetet. Fordi man det ene sted tæller tegnsætning med, og det andet sted tæller mellemrum med. Så der er en forskel. I Danmark, der gør man det i folkeskolen, kan jeg sige, fordi det er det, de fleste danske forlag laver deres ting til. Der har man også 1300 bogstaver. For eksempel Gyldendal, som nogle af jer måske kender. Så det er simpelthen det. Hvis nu det er lyrik, vi har med at gøre, hvordan tæller man det op så? Et digt. Cirka 30 vers. Man deler det med 30. Det er det. Man tæller linjer. Så det er altså ikke anslag og bogstaver og sådan noget. Det er linjer. Så 30 linjer, det giver en normalside i et digt. Eller lyrik. Og lyrik, det er for eksempel sangen også. Bare lige for at understrege det. I engelsk, der er det ikke ualmindeligt, at man har lyrics med. På engelsk er det lidt nemmere, fordi der hedder det samme. Men 30 verselinjer hedder det sådan teknisk. Større værker. Hvor mange større værker skal der opgives? I for eksempel grønlandsk?
Der skal man opgive 3. Og en af dem skal de jo skrevet af Grønland og udgivet fra Grønland. Ja, Og en grønlandsk ikke et roman. Ja, grønlandsk roman, og ikke et oversæt. For eksempel Harry Potter eller noget andre danske romaner, som er blevet oversat til grønlandsk. Ja. Og hvad med dansk? Det gælder det samme. Der gælder det samme. Det er bare kun 2. Ja, Og så skal det er bare 2. Den ene må gerne være oversat, den anden skal være så en dansk forfatter. Ja. Det vil sige, hvis man, som jeg ved, der er nogen, der bruger Nivia Corneliussens Homo sapien, den er skrevet på grønlandsk, og den er udgivet på et grønlandsk forlag, så kan man ikke opgive den alene som roman i dansk. Så er man nødt til at have en anden en også, og opgive 2. I grønlandsk kan man godt bruge den, selvfølgelig, det er klart. Den er udgivet på Milik, og den er oprindeligt skrevet på grønlandsk. I engelsk, der er ikke noget med større værker, så det kan vi springe helt over. Det er der heller ikke i 3. fremmedsprog. Hvor mange større værker skal der opgives i dit fag? Det har vi lige snakket om. 2 i dansk, 3 i grønlandsk og 0 i engelsk. Hvoraf 1 skal være en roman. Alsidig sammensætning. Har teksterne en passende sværhedsgrad? Har de forskellige genrer? Er de nyere? Og den nedenunder, er de spændende, relevante og aktuelle? Hvad mener jeg, når jeg siger nyere tekster? Er der nogen, der har et bud på det? Jeg tænker, at det er noget, som er udgivet her de sidste par år, vi også skal tage. At de ikke skal være oldgamle alle sammen, det vi læser. Det er rigtigt, hvis vi taler om avisartikler. Men hvis vi taler om skønlitteratur, så er der en anden grænse, og der siger man 1979. Hvis det er en roman, skal den være skrevet efter 1979. Hvis det er en novelle, skal den være skrevet efter 1979. Der er undtagelser, og en af undtagelserne er, hvis man vælger en folkevise, som er skrevet i 1500 et eller andet, eller man vælger et teaterstykke under drama, for eksempel Jeppe på bjerget, som er skrevet for 200 år siden, eller noget i den stil. Så er der selvfølgelig, der er nogle ting, eventyr er typisk også skrevet i 1600-1700-tallet. Hvis ikke lige det er vores kære H.C. Andersen, så er det kun 200 år gammelt. Men altså, det er en af undtagelserne. Men ellers, alt andet skal være efter 79. Det er sådan fingerreglen, og hvis det er avisartikler, så ikke før 2010. Det er en fingerregel. Der kan være undtagelser, og det har noget at gøre med, hvad man har arbejdet med, og hvordan. At der kan være en gammel artikel, der er relevant for det, man arbejder med, det emne, man har. Andre udtryksformer, det kan være andet end spillefilm og sange. Har I nogen bud på, hvad det kunne være? Det kan være en film, som vi har set, eller som vi har læst en bog om, og så kan vi jo så se en film eller en kort film ud fra det, blandt andet. Ja, det er rigtigt. Er der andre idéer? I må alle sammen gerne byde ind her. Der er ikke nogen forkerte svar næsten til den, kan man sige. Altså malerier eller billeder, måske? Ja, reklamer. Ja. Alt muligt. Det kan være radioindslag. Det kan være et teaterstykke. Det kan være alle mulige ting, som ikke er skrevet ned på papir. Og for at det ikke skal være løgn, så kan man opgive en film som det ene af de større værker jo i dansk. Og man kan faktisk opgive 2 film som de 2 store værker, hvis det er det, man vil i grønlandsk. Så der er en del spillerum der, kan man sige, i forhold til det. Så kommer vi til den næste, og det er, hvordan du vil inddrage dine elever, når du sammensætter tekstopgivelserne. Og der vil jeg fortælle, hvordan jeg har gjort. Fordi der er 1000 måder at gøre det her på, som alle sammen er gode, men nu vil jeg give et eksempel på, hvordan jeg gør.
Det første, jeg gør, det er, at jeg inden sommerferien, altså i 9. klasse, bliver enige med klassen. Efter 15. juni ved jeg jo, for der skal min aktivitetsplan være klar, så der ved jeg, hvilke klasser jeg har. Snakker med den klasse, jeg skal have op til prøve det efterfølgende skoleår, om hvilke nogle emner, de kunne tænke sig at arbejde med. Typisk så er det noget med ungdom og kærlighed og min fremtid og gys og sådan nogle ting, de er glade for. Så det har jeg markeret med forskellige farver her, hvilke nogle emner det er. Når det er gjort, så har jeg hele sommerferien til at finde teksttyper og andre udtryksformer, som passer til de emner, vi har. Jeg gør det, inden sommerferien er slut, eller lige kort tid efter den er slut, at der starter jeg på tekstopgivelsen. Allerede. Jeg skriver den allerede der, fordi så kan jeg nemlig til det første forældremøde give eleverne en pdf på deres iPad med alle de tekster, vi skal igennem i løbet af skoleåret. Sat ind i emner i tekstopgivelsen. Hvordan man udfylder den, det kommer vi til lidt senere, men det er det, de markerer her. Skønlitteratur, sagprosa, prosa, lyrik, andre udtryksformer, romaner for eksempel, ikke? Kunne vi sige, de her de var, og de er så skrevet op her. Det giver mig nemlig den fordel, at jeg kan begynde at lave prøveoplæg allerede fra skoleårets start. Det vil sige, at jeg har et helt år næsten til at finde det her. Og jeg kan, når jeg sammensætter emnerne på tekstopgivelsen allerede, hvis jeg har nogle gode tekstopgivelser, prøveoplæg, så kan jeg allerede tænke på dem allerede i denne her fase. Har jeg noget til det her emne her, vi startede med? Har jeg noget til den tekst, som vi tog til det emne? Har jeg et godt prøveoplæg, der passer til det? Så kan man allerede fra starten af gør det klar. Det vil sige, når man kommer til april måned, hvor alting går op i en spids, så kan du have det klar for 100 år siden. Fordi du kan have det klar allerede fra skoleårets start, mere eller mindre. Jeg gør det, jeg opgiver i dansk, der opgiver 85 sider, fordi så kan jeg trække lidt fra. I engelsk, der opgiver jeg 65 sider, fordi så kan jeg trække lidt fra. Fordi jeg ved godt, at der er noget, der kommer til at blive trukket ud. Noget, der ikke fungerede så godt, som det skulle. Eller det kan være, der opstår en eller anden situation, der bliver udskrevet valg, eller et eller andet, der kommer en ny præsident, der er gak i et eller andet land, som alle snakker om, og så tager man en tekst ind fra højre, som egentlig ikke var på min oprindelige plan. Men altså, så har man et udgangspunkt. Det gør ens arbejde 100 gange nemmere, og det gør gennemskueligheden i forhold til forældrene og eleverne meget, meget nemmere og meget enklere. Når det er gjort, så kan man jo sætte sin prøveoplæg på til hvilke genre det skal være, hvilke emne det skal være, og hvilken teksttype det skal være, og hvilket emne det skal være. Det er det, de markerer den her. Jeg ved godt, at der er forskellige læringsstile og alle de her farver. Det gør, at nogen får epileptiske anfald. Så jeg skynder mig videre. Nu er der lige 5 minutters tisse og stræk benpause, og så ses vi her igen klokken 14:31.
Godt, så er de 5 minutter gået. Jeg har ikke nogen idé om, hvorvidt de er tilbage alle sammen. Kan I lige markere på en eller anden måde, om I er tilbage, og om I kan se min slide, hvor der står pause 5 minutter? Der står pause 5 minutter. Det er godt. Så fortsætter vi. Nu er der gået 6 minutter. Godt. Nu kommer vi til det hele handler om. Nemlig, hvad skal jeg ikke genskide det? Yeah. Sådan der. Tekstopgivelser. Den her, den ligger også vedhæftet i de papirer, I har fået tilsendt. Sådan her ser skemaet ud, og det er det, man skal bruge, og ikke andre skemaer. Man kan sige, i forhold til, hvem det er, der skal udfylde det. Det er læreren, der laver tekstopgivelsen sammen med sin klasse. Det skal afleveres til skolen og til eleverne. Og jeg har også altid gjort det, jeg har givet det til forældrene også. Så de ligesom har set, hvad går det her ud på, hvad er det, der skal ske. Det skal sendes til censor, og det skal sendes til Uddannelsesstyrelsen ILA. I sprogfagene, der er ikke noget, der hedder prøveform A og prøveform B. Der er kun det, der hedder individuel og gruppeprøve. Og der er der en lille ting, man lige skal være opmærksom på. Og det er til en gruppeprøve, der må der være 3. I et projekt må der være 4. Så det skal man lige være opmærksom på. Hvorfor reglerne er forskellige, det er der ikke nogen, der har en god forklaring på, men det er de. Det vil sige, de samme 4, der var sammen i projektet, kan ikke være sammen til den mundtlige prøve i sprogfagene, for der må kun være 3. Det er lige vigtigt, at man lige er opmærksom på det. Og så kommer 1000 kroner spørgsmålet, som dem, der var med sidste gang, ikke må svare på. Hvem er ansvarlig? Hvem er ansvarlig for, at de her tekstopgivelser er udfyldt? Skoleinspektøren er ansvarlig for at tjekke igennem, om de er udfyldt rigtigt, inden hun sender, eller han sender til ILA. Ja. Så hvis viseren gør det, hvad så? Det er stadigvæk skoleinspektøren, der har ansvarlig for det. Fordi det er jo det er hende, der er skoleinspektør her på skolen, og det er hende, der har ansvarlig for prøve. Det er rigtigt, og det står her. Skoleinspektøren skal skrive under her. Ikke afdelingslederen, ikke viseren på vegne af skoleinspektøren. Det er skoleinspektøren, der skal skrive under her. Den eneste undtagelse for den regel er, hvis skoleinspektøren er sygemeldt, og viseren er fungerende eller konstitueret skoleleder. Sådan er det. Der er mange, der mener, at den regel den kan bøjes og vendes i pap og ting og sager, men sådan er virkeligheden altså ikke. Det er skoleinspektøren, der har ansvaret, og det fulde ansvar for prøverne. Men så er der det der med uddelegering. Fordi strengt taget, så er det ikke, hvis vi nu skal se sådan helt helikopter på det, så er det ikke lærerens ansvar at sætte tingene ind i det her skema. Strengt taget. Det er skolelederen, der har ansvaret for, at det er gjort, og at det er gjort korrekt. Men skolelederen kan uddelegere noget af arbejdet. Igen, jeg gentager, skolelederen kan uddelegere arbejdet, men ikke ansvar. Og det vil sige, at skolelederen, og det ved jeg, man gør i mange kommuner, beder læreren om at udfylde det her papir i TEA Tabulex, det her dokument. Og det må skolelederen godt, hvis skolelederen sørger for, at lærerne har fået en ordentlig indføring i, hvordan de skal gøre det. Får man for eksempel en iPad, så skal man vide, at man bliver logget ud efter 15 minutter, og det, man har lavet, ikke bliver gemt automatisk, ligesom det vil gøre, hvis man gjorde det fra en computer. Så det er en ting, der er rigtig vigtig at vide. Men hvem er ansvarlig? Hvis det bliver udfyldt forkert, hvis det er udfyldt forkert, så er det ikke lærerens ansvar. Det er heller ikke fagvejlederens ansvar. Det er ikke viserens ansvar. Det er udelukkende og alene skolelederens ansvar.
Skolelederen kan bede folk om hjælp og sige til fagvejlederen, vil du lige kigge de her engelsk igennem, dem er jeg ikke så god til, eller matematik, eller hvad det nu kan være for et fag. Man er ikke forpligtet til at være ekspert i alt som skoleleder, men man er forpligtet til at sørge for, at de rigtige mennesker har kigget det igennem. Man kan også eventuelt kontakte mig, for det er alligevel mig, der får den, hvis det er det sprogfagene. Tidsfristen, den er, ja, hvordan er den? Hvordan er det er med tidsfristen? Er der nogen, der har et bud på det? Er det April. 1. maj? Eller? Hvad siger du? Er det Anne-Marie, der taler? Nej, der var en, der svarede lige før, Najara. Okay, Var det, okay, er det 1. maj? det er rigtigt. 1. maj skal tekstopgivelse og prøvespørgsmål være sensor i hende. Altså Og senest. Man skal lade senest. senest, fordi der er så mange, der tror, at man får den der. Det er derfor, vi holder det her kursus. Det er en af grundene til det. Senest 1. maj skal prøvespørgsmål, bemærk det, og tekstopgivelser være sensor i hende. Det vil sige, at skolelederen kan ikke sende tekstopgivelsen og så sige, eller bede læreren om at sige, vi sender det hen ad vejen. Du får det, når vi kommer lidt tættere på. Fordi hvis man først skal til prøve den 10. juni, så er der jo 40 dage til. Og det sender vi sådan lidt hen ad vejen. Nej, 1. maj senest skal sensoren i faget have tekstopgivelser og alle prøvespørgsmål. Og det samme med ILA. ILA skal ikke have prøvespørgsmål, altså Uddannelsesstyrelsen skal kun have tekstopgivelsen. Og det er som sagt en 8-29 gange efterhånden. Det er skolelederens ansvar at sørge for, at det bliver gjort. Så er der det der med tekstopgivelser, og hvordan man udfylder den her. Der er noget med emner, som jeg viste jer før, så plejer jeg at have 3-5 emner, alt efter klassen, og hvad de har af idéer. Der er ikke et krav om emner. Det skal lige understreges herfra. Det er ikke sådan, at man skal have emner, men det er en rigtig god idé, fordi det kan målrette ens tekstarbejde, ens andre udtryksområder, udtryksformer, sådan så man ligesom bliver i den rigtige sfære og sikrer sig, at man er inden for elevernes sfære, for det er jo dem, det her det handler om. Så det er en rigtig god idé at have nogle emner. Man skal tænke i teksttyper, og når jeg skriver teksttyper, så er det sagprosa, prosa, lyrik, andre udtryksformer og den slags. Det er det, jeg mener med teksttyper. Jeg ved godt, en film ikke er en teksttype, men i den her sammenhæng, der tænker jeg på det sådan. De skal være udfyldt her. Herover skal der stå normalsider. Det skal være talt op. Ja. Det er i forhold til engelsk. Ja. Der siger du nærmest, at man har frit valg mellem skønlitteratur, sagprosa og andre udtryksformer. Ikke? Så tænker jeg, i forhold til billeder eller malerier, hvor mange sider tæller de? Eller tæller de overhovedet som sider? Fordi jeg kan notere, at Once We Were Warriors-filmen, den er ikke kategoriseret som med et sidetal. Det er rigtigt, du svarer selv på spørgsmålet, kan man sige. Alle andre udtryksformer og romaner tælles ikke op. Altså større værker, mener jeg, undskyld. De tælles ikke op. Der bliver ikke angivet. Så det er kun tekster. Og der er det jo, der står, at det skal være kortere og nyere tekster. Og med kortere og nyere tekster, der har man en fingerregel, der siger 1-5 sider. Det vil sige, at man kan ikke opgive 4 noveller på 16 sider, og så er den skid slået, skulle jeg til at sige, så er den klaret. Det går ikke. Der må godt være en enkelt novelle, der er 9 sider, men det må ikke være sådan, at det kun er super lange tekster. Nej, okay. Det dræber variationen i teksterne. Men et billede tæller ikke som en tekst, så derfor kan du ikke tælle et billede op. Du kan tælle en sang op, hvis du har den på tryk. Hvis du har brugt den og har siddet med teksten foran dig. Hvis bare jeg har lyttet til den, så skal du ikke tælle den op. Og så er den bare en andre udtryksformer, som ikke er talt op. Okay. Nu siger du, at 4 noveller vil være en dum idé, men det er ikke noget, der vil være ulovligt. Vel? Altså... Jo, hvis det ikke er kortere tekster. Hvad er det, skal være kortere tekster. 1-5 sider. Okay.
Og så må der godt være en enkelt, der er 9. Hvis for eksempel, det kommer vi til lige om et øjeblik, der viser jeg et eksempel på en, jeg har lavet, hvor der er 3 kapitler for Kærlighed ved første hik, som er 16,6 sider. Og de kapitler giver mening, fordi vi arbejdede på det på en bestemt måde, og vi så filmen, den opgav vi også, og sådan nogle ting. Og vi kiggede på det som en slags drama, fordi der er så mange regibemærkninger i den bog. Så fik vi lov til det, men det var ikke sådan, at de alle sammen var 16 sider. Der var kun den ene, der var så lang. Det ser vi på lige om lidt. Men det er vigtigt, når man opgiver, og nu kommer jeg til noget, som især nuklærerne skal høre godt efter, fordi det er især fra dem, jeg ser det, jeg kommer til at snakke om nu. Der skal være titel på teksten, der skal være forfatter, der skal være forlag, der skal være udgave, der skal være oplag, der skal være år, og herude normalsider. Og det gælder uanset om det er H.C. Andersen, Den lille grimme ælling, som de fleste mennesker kender alligevel, eller noget tilsvarende. Hvis ikke man har læst det et sted, hvor det står, så må man finde en udgave, hvor det står, og opgive. Altså hvis man for eksempel har læst historien online, og der ikke der står, hvornår det er udgivet, og forlag og alle sådan nogle ting, så må man finde en version, man kan referere til. Fordi man må ikke opgive links til for eksempel Clio. Man må ikke skrive, vi har læst, hvad pokker ved jeg, Den grimme ælling, og så som reference skrive Clio.dk. Fordi Clio er et låst forum, der er lukket, og det kræver særlige rettigheder at have lov til at logge på Clio, og det har alle sensorer ikke, så derfor er det forbudt. Og det samme gælder med Netflix. Man må ikke opgive en film og så skrive Netflix. Heller ikke selvom man har brugt lovgivningen, kan man sige, fordi det er nemlig forbudt at vise film fra Netflix i folkeskolen, men selvom man har gjort det og vist den, det er jo godt nok, at man har vist den, og jeg gider ikke at blande mig i, om man gør det på den ene eller den anden måde, men når man opgiver, så skal der stå instruktør, udgiver og udgivelsesår. Hvis man opgiver det som en anden udtryksform, altså film. For eksempel, her har I et eksempel på en. Her har jeg opgivet nogle film. Det kan I se her. Der står instruktør, og der er forfatteren på filmen. Og så har jeg gjort det, fordi det var det, jeg ville vise jer med det her opslag. Det var, at jeg har vist mine kategorier. Hvilke kategorier, altså emner, mine tekster tilhører. Vi har arbejdet med 3 emner i den her klasse, og jeg skal lige sige, at det her det er en fiktiv klasse. Det er ikke noget ægte, det her. Noget af det har været brugt, men det er ikke fra en klasse, som når der står Dassasu-Baduafia, så er det fordi, at jeg troede, der skulle være en deltager med fra Dassasu-Baduafia i Gravdrup. Så tænkte jeg, så var det lidt fedt, at der var en, der så ud som om den var nede for dem. Så det har altså ikke noget med dem at gøre. Det er helt fiktivt, det her. Men der er lavet 3 emner, som min fiktive klasse har valgt. De har valgt kærlighed, min fremtid og Gys uhygge. Det har jeg set 1 million gange, for at sige det lige ud. Jeg har opgivet tingene her i kategorier, altså i teksttyper, prosa, lyrik, drama har jeg så valgt at kalde det, og sagprosa. Og drama er der ikke et krav om, men det har vi valgt at gøre her, fordi vi arbejdede med manuskripter, og hvordan man laver regibemærkninger og ting og sager. Og derudover lavede vi det her teaterstykke. Det er en god måde at få alle i klassen med at lave et teaterstykke. Og man kan sige, den bliver lidt for lang, og den falder for 1979-reglen. Men her er det jo, at der med drama kan være en undtagelse, ligesom der kan være med folkeviser og eventyr. Det her det er fortalt til Knud Rasmussen i 1920'erne, og så er det blevet lavet af Dugak-teateret i 1970, tror jeg det var, eller 71 eller 74 eller sådan noget. Lige der omkring, hvor alle de store mennesker i verden er født. Så det falder fra 1979-reglen. Men den er god nok alligevel, fordi man har brugt det til at lave et teaterstykke med. Man kunne også have brugt noget andet. Og her, der har vi så film, som refererer. Sikkert i forhold til film, ikke?
Ja. Der kan jeg se, at du bare har skrevet DVD derude. Du har ikke skrevet selve kilden, fordi man kan selvfølgelig finde dem på DVD. Men før nævnte du, at man ikke må tage noget fra Netflix. Hvad hvis Netflix har sat den på DVD? Kan man så kan man jo godt i teorien bare skrive, hvis det er for eksempel, ikke en film, jeg vil vælge, men Extraction, hvis den er allerede udgivet på DVD fra Netflix side, så er det vel ok, man vælger en film fra Netflix, så længe man kan finde den på DVD, tænker jeg, ikke? Altså, hvis du skriver, hvem der har udgivet den, og Ja. der må ikke stå Netflix. Der skal stå i Danmark, der er det typisk okay. Scanbox for eksempel, eller Regner Grasten og så videre. Men det er godt, du nævner det, fordi jeg har nemlig med vilje undladt at skrive nogle ting på denne her. Jeg har undladt, der er nogle fejl på denne her tekstopgivelse. Jeg har undladt at skrive forlag, udgivelsesår. Jeg har kun skrevet forfatter og titel, så den er faktisk mangelfuld, den her. Den går ikke. Mm. Det eneste sted, jeg har gjort det rigtigt, det er her. I det større værk. Ja, okay. Alle de andre er udfyldt forkert, mere eller mindre. Den fra AG, den er for gammel. Artiklen med Julie Bertelsen, den er for gammel. Nå ja. Så den går ikke. Og jeg har, som sagt, det jeg ville vise med den her, det var, hvordan man kan vise sine emner. Kærlighed ved første hik hører under A, altså kærlighed. Den næste blot en lang drengestreng hører under B og C, altså kærlighed og min fremtid. Det er for at vise en måde, man kan opgøre på, hvordan man har arbejdet med teksterne, under hvilke emner de tilhører. Ja. Det var egentlig det, jeg ville vise. Det var egentlig det, jeg ville vise med denne her. Men jeg har som sagt med vilje lagt nogle fejl ind. Det er ikke fordi, jeg ikke kender reglerne. I kan tro, dem kender jeg. Jeg sprang den her slide over, fordi jeg lovede jer, at jeg ville komme ind på andre udtryk. Hvad siger du? Jeg har et spørgsmål. Ja. Den der tidligere slide, som du sagde med Julie Bertelsen, den er for gammel og alt det der. Der er nemlig nogle lærere, som spørger, hvor kan jeg så se den? Hvem har lavet de regler, og hvor står de henne? Når de ikke engang ved det, hvor de står. De små udskrevne. Står i vejledningen. Hvornår de er fra. Står der virkelig, at 2010 og 2009 eller 1979? Det er det, jeg mener. Det er det, de spørger efter. Ja. Hvad mener du, at de er for gamle? Så siger jeg, jamen, uskrevne regler. Jamen, de skal stå et eller andet sted. Det er rigtigt. Der står kun, at det skal være nyere tekster. Og når vi taler om sagprosa, så er det kun relevant, altså så er det omkring 2010. Men hvis nu man har haft Julie Bertelsen, for at blive det eksempel, du lige selv nævner, hvis man har haft hende som emne på en eller anden måde, og snakket med hende, eller set en ny optagelse med hende, eller opgivet nogle af hendes sange, så kan det jo give mening at tage den tekst med alligevel. Og det er derfor, jeg sagde før, der kan være undtagelser. Ligesom med, dramaet Festens hellige gave, som oprindeligt er sådan en historie, man har opført i tørvehytter tilbage i 1920, op i Ilulissat. Det er deroppe, det stammer fra. Det er jo over 100 år gammelt, men det er relevant, fordi vi har arbejdet med det på den måde, vi har. Og det er så derfor, at censor er nødt til at snakke med læreren. Der står jo reglerne, at censor kontakter læreren, og så får man en snak om det. Og så vil jeg som censor spørge, hvorfor har I sådan en gammel tekst med om Julie Bertelsen? Og så siger læreren, det er fordi, vi har arbejdet med det på den og den og den måde. Og så må jeg sige som censor, så er det jo i orden. Så gør det ikke noget. I den ene sammenhæng. I alle mulige andre sammenhænge, der kan det være, at det ikke er godt. Og det er et skøn. Det er et skøn. Der er står ikke 1979 nogen steder. Okay, så er det bare ganske kort spørgsmål i forhold til det der med, altså i forhold til avisartikler skal de være trykt efter 2010, i forhold til romaner skal de være trykt efter 1979, korrekt? Ja. Men hvad med andre udtryksformer som billeder, malerier eller film, har de også nogle? Nej, okay. Der er ikke noget. Og nu har jeg lige sat den slide på, jeg sprang over, fordi jeg lovede jer, at vi ville tale om andre udtryksformer. Der er en hel masse, der ikke står her. Det her det er bare nogle eksempler, og det er taget fra vejledningen, dansk vejledning, som udkom i 2020, tror jeg det var, vi sendte den ud. Der står her nogle eksempler på, hvad andre udtryksformer kan være. Spillefilm, novellefilm, kortfilm, musikvideo, tv-drama, hørespil, computerspil, YouTube står der ikke, men det kunne det lige så godt have gjort.
interview, radiomontage, står der ikke noget med kunstbillede eller sådan noget? Jo, kunstbillede, altså maleri, tegning, tegneserie, den står ovenover. Der er alle mulige muligheder der, og det er op til læreren at sørge for, at det er relevant. Og det er jo læreren, der kender sin klasse. Det lyder som om, vi havde nogen. Ja, men det er ikke skåret ud i pap og bøjet i næren, hvad nyere tekster betyder. Sådan tolker man det bare. Det er den uskrevne regel, det er det, jeg siger med. Der er nogle regler, der er uskrevne, desværre. Men altså, sådan er det. I dansk er der ikke et genrekrav på samme måde, som der er i grønlandsk, men der er mange, der arbejder med genre. Både skriftligt og mundtligt. Det må man godt. Der er bare ikke et krav om det. Det skal man vide. Og når man sidder som censor for en anden lærer, der ikke har arbejdet med genre, så er det ikke dårligere. Så må man ikke som lærer, eller censor, sige, der skulle have været genre. Hvorfor har du ikke arbejdet med genre? Nej, det er der ikke krav om. Det er kun i Grønland, der er et krav om det. Og det samme til den mundtlige prøve, som er det, vi taler om her. Tekstanalyse, det er kun i Grønland, der er et krav om det. Det er der ikke et krav om i dansk, og det er ikke et krav om i engelsk, eller et af de andre tredje fremmedsprog. Det er vigtigt, at man ved det. Man kan godt som lærer forvente det, og have arbejdet med det, og bede eleverne om at gøre det til sin mundtlige prøve. Men man kan ikke som censor sidde og sige, der var ikke nogen tekstanalyse. For det er op til lærerne, hvordan man har arbejdet med det. I dansk og engelsk, mener jeg her. Så er der et andet eksempel her. Det er fra den er også fiktiv, den her, skal jeg lige skynde mig at sige. Det er engelsk, og det er en af de der nye lærere, som har taget... kan I ikke se mig? Jeg har ellers tændt mit kamera. Kan I ikke se mig? Vi kan godt se dig. Men... Ja, vi kan ikke se bogen. Det er fordi, jeg har slået se kun ansigtet. Som har taget Gyldendals New Choice Reader for 10. og taget alle teksterne derfra. Og fra 9. og fra School Times International også. Kan I se min slide igen? Yes. Godt så. Og her det er en anden måde at opgive, hvor teksterne kommer fra. For der står bøgerne øverst, og så er det markeret fra hvilken bog det er med et tegn i stedet for. Det vil sige New Choice for 10. Den har et dollartegn. New Choice for 9. Den har et pundtegn. Og fra School Times International Century Reader, der har vi et snabelag-tegn. Så det er en anden måde at opgøre det på, hvor det ikke står ud for hver enkelt tekst. Hvis man har ting fra den samme bog, så kan man godt nøjes med at skrive det ovenover bare, og så bare skrive titlerne på teksterne. Men man skal stadigvæk have forfatter med, man skal stadigvæk have oplag, udgivelsesår, og selvfølgelig normalsiderne uden til højre. Nu kommer vi til gruppearbejde, og det handler om den slide her. Jeg har nemlig gjort det. Nu ved jeg ikke, om nogen af jer har siddet og kigget på den, inden I kom herind, eller I har printet den ud, som jeg bad jer om, eller har den på en iPad ekstra ved siden af, eller et eller andet, det er ligegyldigt. Jeg har gjort det, at jeg har lagt 5-10 fejl ind i denne her, og nu er I sensorer, og I har modtaget denne her fra en lærer. Så I skal ind og finde de fejl, der er, og det får I 10 minutter til, fra I kommer ind i jeres rum. Jeg tilslutter jer ind i jeres rum nu, og så har I 10 minutter til at finde 5-10 fejl i den tekstopgivelse, som er slide nummer 18. Og så taler vi om den om 10 minutter. God arbejdslyst.
Vil vi gøre den større? Det er den der, ikke? Sådan det, Mante. Og nu kan jeg faktisk se jer, for jeg har slukket for min slide. Fordi jeg nemlig, som jeg bad jer om, har printet slide nummer 18 ud. Der er ikke billeder på nogen af jer. Betyder det, I er gået jeres vej? Eller er I her stadigvæk? Jeg har stadig. Stina, jeg kan se Stina, jeg kan se en hånd, der vinker. Derimellem, ja, det er Kenneth og Jarak. Yes, og jeg kan se Karl Otto. Ej, hvor er det rart at se, og det vil jeg egentlig hellere end alle mine slides. Hej Anne-Marie, også. Godt så. Jeg har lagt en 5-8 forskellige fejl ind, man som sensor skal opdage. Og man som sensor skal have fat i skoleinspektøren omkring. Fordi når man som sensor henvender sig, så må skolelederen ikke sende en videre til læreren i faget. Det er skolelederens ansvar at sørge for, at tingene bliver opdaget eller bliver ordnet, så derfor er det skolelederen, man ringer til. Nu var der et eller andet gejl, der popper op her. Sådan der. Tak. Yes. Lad mig høre nogle fejl. Jeg har lagt en hel masse fejl ind, som jeg plejer at se. Og så har jeg skrevet mit eget navn på. For eksempel Heidi. Har du fundet en fejl? Det der med dollartegnene og snabeller, det er forvirrende. Jeg vil ikke godkende dem, hvis det var. Det der. Ja, må man gøre sådan? Nej. Jo, må man faktisk godt. Må man det? No. Det må man godt, ja. Men hvis man har gjort noget andet rigtigt, jeg har lavet nogle fejl et andet sted, så det med dollartegnene må man godt gøre, hvis det de refererer til er udfyldt rigtigt. Najarak og Kenneth? Ja, vores bud er, at øverst i toppen, hvor du har skrevet tekst og taken from, i de 2 første bøger, der er blevet taget fra, der mangler forlaget og årstallet at blive specificeret. Men det er selvfølgelig den samme. The New Choice Reader ved 10. og 9. Nej, det er ikke den samme. Så der mangler forlaget og årstallet, så vidt vi kan se. Ja, og udgivelsesår. Ja. Nedenunder The School Times International, der er forlaget umiddelbart sat på, men der mangler forfatteren og årstal. Eller udgivelsesår. Og oplag og alle de der ting. Det er rigtigt. Det er også det, jeg har skrevet. Det der med udgivelsesåret. Ja. Så det er 6 fejl. Er vi enige om det? Det er rigtigt. Så må vi endelig kigge på sidetal, fordi det er selvfølgelig også essentielt. Og det ser ud som om, at du har skrevet, at der er opgivet 51 sider. Vi fik det til lidt mere, så der er også en lille difference. Vi ved ikke, om vi har regnet forkert, men vi fik det til 57. Jeg regner ikke med, at vi har så meget forkert. Men står det på siden, Kenneth? Ja, det står nederst på den nederste side. Der står 51, i alt 51. Nej, ikke på slide 18. Okay, så det må vi ikke tage i mente. Nej, det er kun slide 18, men det er rigtigt, det er en fejl. Okay, jamen så... Fordi der skal jo være skolelederens autograf hernede, og der skal være en sammenregning, der siger 51. Ja. Det mangler der, det er godt set. Det kan man nemlig sagtens som sensor komme ud for, at skolelederen kun lige sender den første side, fordi de har printet det ud, og så scanner de det, og så glemmer de side nummer 2. Den er en del af slidesene. Side nummer 2, altså slide nummer 19, kan man sige, der er den næste side med. Må jeg lige spørge om noget? Optaget stadigvæk? Jeg kan ikke se noget, der står optaget. Eller du måske glemmer at starte den igen. Nej, den optager. Den optager. Okay, jeg er der. Ja. Den optager. Det er derfor, jeg har sådan et flot hår, jo, og min pæne t-shirt på. Er der andre ting, I har fundet? Ja, den sidste ting, vi noterede, det er, at der slet ikke er specificeret nogle emner. Det tænkte vi, det kunne være meget lækkert. Mm-hmm. Er der et krav om det? Skal der være emner? Nej, men det går jeg ikke
Det går jeg ikke ud fra dig. Det kan jeg ikke mindes, men den du viste os før, det eksempel, der havde du skrevet emne på. Så Ja. Ja. Og det er lige præcis det, der står i vejledningen. Den slide nummer, jeg ved ikke om det var 15 eller 16, med andre udtryksformer, der står det en god idé at lave emner. Og det var også det, jeg sagde, fordi det gør det at finde tekster og sammenhængskraft og kontekstualisering i forhold til eleverne. Det gør det meget, meget nemmere, hvis der er emner, men der er ikke et krav om det. Men jeg kan fortælle jer, at der har været emner her. Jeg har bare fjernet dem. Okay. Der var oprindelige emner. Jeg har fjernet dem for at se, om der var nogen, der ville kommentere på det. Fordi der er nemlig det, der er ungdom, der er det at være teenager og vokse op, og så er der det 19. århundrede. Det er de 3 emner, den her klasse har valgt. Den her fiktive klasse, skal jeg lige skynde mig at sige. Det er noget fra en rigtig tekstopgivelse. Jeg har klippet og klistret lidt frem og tilbage. Og det giver 51 sider, skulle jeg hilse at sige. Ja, okay. Er der andre kommentarer til det her, vi er oppe på? Hvad er vi oppe på? 11-12 fejl nu, eller sådan noget? Der er en lille, jeg ved ikke, om det er en kosmetisk fejl, men når du har skrevet alle titlerne derovre til venstre, så kan jeg se, at der er punktum efter stort set alle sammen, undtagen I see you never. Ja. Og så derunder, så er der heller ikke punktum i forhold til from prisoner to president og så videre. Det tænker jeg, det er måske kosmetisk, men... Det er det. Ja. Der er ikke noget med krav i det, men det er rigtigt, det ser pissjusket ud. For at bruge et farveudtryk, pissesjusket. Der er også den her formular. Er det den, man skal bruge? Er det den rigtige formular, jeg har brugt? Altså nu er jeg meget flueknipperisk, kan man sige. Ikke? Er det den rigtige formular, jeg har brugt? Jeg spørger ikke kun Kenneth, jeg spørger alle. Dit spørgsmål ligger op til, at det er det ikke, men det ser sådan ud for mig. Det gør det. Det var det, man kan sige et ledende spørgsmål. Det her dokument, det er til en reservik. Findes en reservik stadigvæk? Ja, det ved jeg så ikke. Nej. I din hjertestander, Marit. Det er nemlig det. Så det er en for gammel skabelon, jeg har brugt. Den er udløbet. Den er udløbet. Der skulle have stået Uddannelsesstyrelsen i deroppe, ikke også? Antal elever 20, det kan man ikke gøre noget ved. Jeg er ret stolt over, at Sensor, det er Johnny Deluxe fra bandet af samme navn. Der vil være nogle af jer, der kender ham. Hvad med skolekode? Har I styr på skolekoderne? Nalumafu, det er 802. Ej, det kan jeg fortælle jer, det er det. Det er bare for at drille jer lidt. Den er god nok. Jeg har sikkert undladt nogle fejl. Der er en meget, meget, meget væsentlig ting, der mangler på den her tekstopgivelse. Men det kan man først se, når jeg nu lige går ind og viser jer den slide, der er på. Fordi, som Kenneth rigtig siger, kan I se min slide nu, skal jeg lige spørge? Ja, vi kan se slide. Det er godt. Fordi jeg skal lige have min dulut til at virke her. Sådan der. Hvis vi nu kigger på den næste slide, der er vi enige om, der skal ikke stå en reservik. Det har jeg lige sagt. Men der mangler noget vigtigt her. Og der er altså ikke noget at gøre. Det er skolelederen, der skal skrive under det. Der mangler dato, og der mangler underskrift her. Og det er altså en ting, der er vigtig. Det skal være skrevet under den rigtige person. Og det er ikke censor eller lærer, der har ansvaret for det, eller viser. Det er skolelederens underskrift, der skal være der. For ifølge både folkeskoleloven og bekendtgørelsen fra 2009 omkring afsluttende evaluering, der er det skolelederen, der skal gøre det. Så medmindre skolelederen er syg, og man har en konstitueret viser, så er det skolelederens navn, der skal stå her. Og der er ikke nogen undtagelse. Det er ikke forvaltningschefen, der kan sige, ej, du må gerne gøre det, fordi et eller andet, hun har travlt. Eller skolelederen må ikke sige, jeg har travlt, kan du lige gøre det, kære viser. Sådan ved jeg nemlig, det foregår nogle steder. Og jeg har jo fat i dem alle sammen, bliver sendt til mig. Afslutningsvis,
fordi nu er vi nemlig nået til klokken 15:15, så vil jeg sige, at når I går ind og udfylder, så ser skemaet sådan her ud. Og det kan være lidt bøvlet at flytte rundt ind i de her felter og sørge for, at felterne de passer til hinanden og sådan noget. Der skal man mingelere lidt, fordi det er vigtigt, at normalsideoptællingen passer til den rigtige tekst. Man kan sige, der er ikke nogen, hvad skal man sige, hvis nu det er rykket en enkelt gang ned herude hele rækken, så finder sensor nok ud af det. Men så det er sådan nogle små ting, ligesom Kenneth nævnte, med punktummerne nogle steder og ikke punktummer nogle steder. Det er sådan små ting, der er bare irriterende. Som sådan sender jeg den ikke tilbage i hovedet på nogen, hvis det her det er rykket herover er rykket en tak ned. Det kan jeg godt selv finde ud af. Sigurd, undskyld, et sidste spørgsmål. I forhold til det der med antal normalsider, ikke? Altså, du snakker om det der med 1300 anslag for en normalside, ikke? Nej. Det sagde jeg. Det er nemlig, fordi anslag betyder noget andet end det ord, jeg sagde. 1300 bogstaver. 1300 bogstaver, okay. Ja, fordi anslag, det er nemlig både komma og mellemrum. Og det er det, man bruger på gymnasiet. Så lad mig lige spørge mig en ting. Skal jeg sidde og læse, eller tælle bogstaverne, eller... Undskyld. Det kan Peter gøre åbenbart for os. Ja, men jeg kan fortælle dig, hvis jeg sidder med en tekst i hånden, for eksempel, ikke, så tæller jeg, hvor mange bogstaver der cirka er på en linje. Jeg vælger en gennemsnitlig linje, og så tæller jeg, hvor mange sætninger eller linjer, der er på en side, og så ganger jeg det op. Og så siger jeg, der er cirka det her på en side, den her bog, eller den her novelle. Og det er ikke en eksakt videnskab. Jeg sidder ikke, hverken som censor eller som lærer, og tæller nøjagtigt op. Hvis man bruger Reader, som er den, jeg har brugt i eksemplet her, der står det indeni faktisk. Der har de lavet en optælling, og derfor er der mange, der elsker den her bog, fordi der ved siden af, der er en normal sideoptælling. Jeg ved, kan I se bogen, eller er det hele sort, eller et eller andet? Jamen, jeg kan godt se den. Ja, så derfor så er Gyldendals bøger, de er elskede, fordi der står, og de bruger den samme måde at tælle det op på, som man gør i Grønland. Så derfor så er der mange lærere, der elsker at tage noget fra dem. Det sidste i slidesene har jeg indsat denne her, og det er et link til en video. Fordi hvis I vælger at bruge de her slides over for nogle kollegaer, over for en klasse eller over for nogle forældre, så er der faktisk indsat en video her, der forklarer det. Den er med grønlandsk tale og med dansk undertekst. De ligger, jeg har sendt jer linkene til dem, til de 3 film her. Denne her, den er lavet af Gry for vores prøvekontor. Her der er noget om i forhold til hvilken bekendtgørelse, og hvor står det nummer 3, jeg har indsat. Jeg skal ikke snakke om den. Den kan man også bruge til et forældremøde, eller over for lærere, eller over for elever. Og den sidste, den er til jer, fordi jeg ved, der er mange af jer, der bliver tvunget til at lægge det ind i TEA Tabulex. Der er simpelthen lavet en video, der forklarer, hvordan man sætter tekstopgivelser ind i Tabulex, og hvilke ting man skal være opmærksom på. Der er et link til den også, jeg har sendt til jer. Og til sidst, der har jeg indsat den, der hedder De 7 hurtigt til sproglæreren, hvor vi arbejdede med de 9 spørgsmål, der er her tidligere i slide nummer 9. Det er den udgivelse, jeg har taget det fra. Den må jeg også gerne printe ud. Jeg har sendt jer den i den rigtige form, som en fil, så I kan printe den ud og bruge den til kollegaer, lærere og igen forældre, hvad I synes, eller bare som en huskeseddel til jer selv. Den er der, begge to. Og så vil jeg gerne afslutningsvis sige, at I må altid ringe til mig. I må altid skrive til mig, hvis I er i byen, enten på studietur, eller fastboende har underviser her i byen, så må I gerne komme forbi. I er sikrest på at komme til at tale med mig, hvis I laver en aftale. Hvis jeg er i huset, så tager jeg gerne imod jer. Men oftest så har jeg et eller andet møde eller et eller andet, og det er sur røv at gå helt ned for enden af Vandsøvej for at snakke med mig, og så er jeg i et møde, eller jeg er ude i huset, eller et eller andet. Men I må altid ringe til mig, og det kan jeg jo sige, det har Najarak jo for eksempel gjort. Hun har ringet til mig, Heidi har ringet til mig, og en hel masse andre. Det må I meget gerne. Hvis jeg ikke har tid til at snakke med jer, så laver jeg en aftale med jer i telefonen om, hvornår jeg kan ringe jer tilbage. Jeg har sådan en sladderhang på min telefon, der gemmer jeres nummer.
Så uanset hvad, så skal jeg nok finde ud af at ringe tilbage til jer. Men det må I meget gerne, og jo før jo bedre. Altså, var jeg i jeres situation som lærer, så havde jeg allerede udgivet, sørget for, at mine tekster og mine tekstopgivelser, de var udgivet. De var givet til lærerne, de var givet til forældrene, eller til de forældremøder, der er i de her uger her, vil jeg gøre det om ikke andet. Fordi så har jeg arbejdsro til alt det andet. Og det er bare lækkert. Det er så lækkert at være forud. Det er så lækkert at være forberedt. Nogle gange, hvis man har haft afgangsprøver i mange år, eller i flere år, så er der nogle ting, man kan genbruge. Det er der ikke noget i vejen for. Det kan være, at man har et godt prøveoplæg, så man ved, det er bare godt. Og så skal man sørge for at få det med ind i måske, eller et eller andet. Men det er et helt andet webinar, det med bogspørgsmål. Det er ikke det her handler om. Jeg ved ikke, har I nogen kommentarer, eller spørgsmål, eller ønsker, eller et eller andet her til sidst? Vi har ikke. Okay, så vil jeg gerne have lov til at sige tusind tak for god ro og orden, og jeg undskylder min vredesudbrud i starten, da teknikken drillede. Men sådan var jeg lige i dag, det skal jeg undskylde. Men jeg har ikke ødelagt noget, kan jeg sige, selvom jeg var lige ved det der i starten. Der var min computer ved at komme ud og flyve lidt. Men jeg takker for det, og jeg håber, jeg ser jer i virkeligheden, enten til sensorkurserne, der starter her snart, eller til andre webinarer, eller I kommer forbi, eller et eller andet. Det er rart at se folk i virkeligheden. Ja. Tak for det. Vi siger også tak. Tak. Buena. Ja. Lisilo. Bueno, det er godt. Så er optagelsen slut.